Hej damer og herrer, her er jeg tilbage med nogle nye reservedele til bilen. Det er fordi, at her til næste år, det skal jeg til tredje servicecheck, og der reklamerer det med, at jeg skal have skiftet tændrør og luftfilter i hvert fald. Så har jeg fundet her nogle 4-elektrodes tændrør lige til min bil, en VW-Up. Når man kigger på internettet, det står der intet om de her det her tændrør. Det står der ikke noget om det. Det eneste du kan få, når du søger på lad os sige, det her det er jo Bosch Super 4. Hvis du søger efter en Bosch Super 4 til en VW-Up, så vil du ikke kunne finde noget som helst på Google. Det var i hvert fald der, hvor jeg også søgte, og der plejer man som regel at kunne finde mange forskellige svar for folk, der har prøvet det samme eller noget lignende. Så jo, det jeg gjorde simpelthen, det var, at jeg tog specifikationerne for det standardtændrør, som T. Hansen det sælger. Så kiggede jeg på type gevind, gevindstigning og så gevindhøjden. Så søgte jeg på det, fandt jeg det på T. Hansen. Så søgte jeg på Bosch Super 4 med de gevindspeks. Og så fandt Google nogle tændrør med de samme specs, men det var så bare ikke til en VW-Up. Det jeg blev prøvet på, det var så en Fiat 500 fra år 2011, som hvidt. Så kunne jeg sammenligne lige med de specs fra det tændrør her, som de viste ind på, jeg tror, at hjemmesiden den hedder autodale.dk. Men så sammenligner jeg i hvert fald de specs der er, så finder jeg så ud af, at jeg kunne få de her Bosch Super 4 4 elektrodes tændrør. Og så vil jeg hellere have det her tændrør frem for et almindeligt tændrør, fordi de her tændrør her, de har lettere tendens til at starte motoren. Den har en bedre motorgang, og du får en bedre acceleration, og du får en bedre start ved kold start, fordi at når du nu har 4 elektroder, så vælger knisten altid den nemmeste vej for at springe fra elektrode til elektrode. Så også lige den her, jeg skulle mene, at den har en blantiniums, nej, det passer ikke, det er sølvskrøster blantiniums hoved. Lad mig nu lige se, efter om jeg kan finde, der har nemlig 3 elektroder. Nej, undskyld. Jeg har 4. Okay, nu kører jeg. At jeg har 3 tændrør. Fordi det kræver min bil. Så nu skal jeg prøve at finde. Det var i hvert fald et tændrørspakke, jeg har haft åbnet i hvert fald. Så jeg vil lige prøve at se efter, om at jeg kan gøre mig fuldstændig til grin. Og så finde det rette tændrør. Så jeg kan vise jer, hvordan det ser ud. Så I ved nogenlunde, hvad jeg snakker om. Okay, nu er jeg ved at være klar. Ja, det er lidt svært at gøre det med en hånd. Men jeg må ikke, det går lige den her gang. Så I kan se her, når jeg kigger. Så skal vi lige have den til fokus. Det er den ikke så god til. Men I kan i hvert fald se 4 elektroder. Så er sådan en guldspids nærmest inde i midten. Så må ikke, at det er et eller andet plantinium eller noget i den retning måske. Men gevindet det er 19 mm højt, 12 i tykkelsen. Og så har den 1,25 i gevindstigning. Så hvis I kan prøve at søge på det inde på Google, en Fiat 500, så har I mulighed for at få det samme tændrør til jeres VW-Up. Jeg vil i hvert fald anbefale det, fordi det skulle være meget bedre, køre bedre, var længere tid for, at du skal skifte tændrøret. Og ja, så får du generelt bedre køreklæde. Så jo, det var det, jeg så havde, og så viser jeg den her gang i hvert fald, så vil jeg smutte igen. Så laver jeg nogle flere videoer til, når jeg skaffer nogle dele. Så jo, tak.